Sidder vi her på RC? Alle så bedre ud, da de var yngre. Alle så bedre ud, da de var yngre? Nej, det tror jeg sikkert lige, nej, vi gjorde. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lotte Christian, bringer en ny episode af kendte YouTubers show, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som I skal tage seriøst. I dag der kigger vi nærmere på Freja Bentsen, som klager over, hvad danske YouTuber er blevet til. Hun skylder skylden på reaktionskanaler, som laver uoriginal content, og at de udnytter hendes kæreste tag 2-video. Altså Freja, jeg vil gerne være seriøs her og sige, at det er ærgerligt, at du skal generalisere hele det danske YouTube for at være noget dårligt, bare fordi du ikke kan lide reaktionsvideoer. Der findes så meget godt content derude. Men se det her fra den lyse side, hvis de aldrig har reageret til din video, så var du aldrig blevet til noget. Men Freja, hvis vi nu tager og kigger på din video, så har du altid dine sociale medier liggende i introen. Du opfordrer simpelthen folk til, at de skal følge dine sociale medier, uden at de overhovedet har set videoen endnu. Hvad nu hvis det er lort? Eller hvis man synes ærligt tror, man er babset i alderen af 12 år gammel, så er det i hvert fald lort. Og jeg er ligeglad med, hvad du har argumenter. Jeg tager simpelthen ikke ordre for en, der ligner en kanin. Og specielt ikke en, der er høj på stoffer. Men jeg må sige, at du er en smart pige, Freja. I din alder, der har man det med at rode meget, og det dækker du fint op med en baggrund. Men hvis du seriøst troede på, at du satte noget op, der skulle være flot at se på, så må du fandme have rødt den fede. Eller det har vi vist. Hvad en år. Ej Freja, du skal selvfølgelig også have lov til at sige, hvad du føler. Fyr løs! Jeg er godt og grundigt træt af, folk der reagerer på min kæreste. Okay, altså hvis du virkelig føler dig træt af, at folk de gør det, så må jeg jo også selv gøre det. Shit man, ham der kæresten der, det er i hvert fald ikke en, man skal fuck med. Nå, okay, bare glem hvad jeg sagde. Åh, for fanden. Så, Mr. Kærestemand, få lige ro på den dealer der, for helvede. Og Freja, hvad fanden skal du med den hands der? Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, videoen gav jer godt grin. Det vil gøre mig virkelig glad, hvis I vil følge mig på Instagram, Facebook og Twitch, som er nede i beskrivelsen. Der kan I følge med i mit liv og også få chancen for at snakke med mig live. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Nu vil jeg til at forberede mig på Frejas modsvar, fordi hold kæft, det er godt nok fejl, når man lægger sig ud med en 13-årig. Det er mig, der har alle grinene på sin side. Ja, hør selv. Det er bare mig, der står med sådan en her.